Skål! Skål! De herrer. Den unge Sandra har kørt helt ind fra Skolerådet. Bruger sin lørdag aften, så vil jeg lige denne ydmyge hat gå rundt. Og så dem af, der har en kongens mønt. Kan lægge dem der i, og så får Sandra samlet ind. Værsgo og fylde det lige frem og sende det videre. Og skal vi så lige sige Og så må I gerne snakke videre. Mads, har I taget et færdbillede? Ja. Det kommer ud på bordet, Jeg bruger mig ikke om det udtryk dernede ved dig. Hvem taler man lidt også tidligere? de jøder, der får derovre. Han får rundt. Sandra vil være med på det græs, Ja, hun har ikke taget noget nu. Det er kort i sider nu, Jacob. Det er sommerklip! Det er sommerklip, det der. Det er sommerklip. Ja, det kan på det år. Jakob, du kan godt glemme det der, hvad du sagde i går aftes med. Jeg er garanteret pisse. Det sagde jeg ikke. Hey, coach, var min telefon ringer. Tag lige mønten. Jeg tror bare, der er mange, der kommenterer det opslag, vi har lavet. Og min telefon vibrerer som sindssyg, og I tager ingen billeder. Og Sandra, når det gælder resten, så... Han skal have Tone Solse på frisøren. Har I nogle kolde øl? Det er for sent. Sandra, lige nu kan jeg Hold bare en kæmpe en for mig. Den største du bare stoppe nu. Altså lige en sted midt igennem. Ja, prøv at lave en sted midt igennem. Prøv at gøre det. Prøv lige at lave det. Hele vejen igennem. Hele vejen. Ja. Altså på ham. Vi stopper. Okay, når man er over 35, så er det bare ikke altid hårdt. Stopper her. Så er der vist kaffepause. Jeg vil gerne lige have lov Jeg vil gerne lige have lov at sige, mens at... Jeg har 100 euro, hvis du stopper nu og kommer tilbage om en time til resten. Prøv at tænke, hvis 2 måneders forfængelighed for 50.000 kroner til kræftramte børn. Skål. Vi har brugt at spare 4 håndklædesstyrelsen i Holbox. Og jeg får hele kassen, jeg får det. Kan Jakob. Jakob,
Så sidder jeg bunder, og jeg får lavet mærkelige hårfrisyrer, og får ham til alt muligt. Kan han få piercing og få piercing? Kan han få tatoveringer af en drage på ryggen? På ryggen. Tager vi nogle penge. Det er slet ikke så slemt, det der. Det ser fint ud. Problemet er, når I står og siger det, så kan du sige, at Det er okay. Nej. Det er faktisk okay. Også øjenbrynene. bare ikke hos skraber. Ja. Det er en øjenbryn. Kan jeg slet få dem skrabet? Nu skal lige øjenbrynene. Det var alt over på hovedet. Nej, vi har fået Nej, det er skarpt. Det koster 5.000. Så sætter jeg det en. Så giver kassen der. Mark, vi elsker lige lidt marketingaktiviteter i et par uger nu. Nej. Det er vores PR-aktiviteter. Nu ringer de for aftenshowet. Der er brugt 5.000 for et øjenbryn. Der er brugt 5. Ja, du kan få noget pubeshår for 200, hvis det er. 10 kroner for øjeblikket. Pubeshår for først, og så skal det også gå først. Der er mere løgn nu. Og kæft, det klæder dig, Væsgaard. Er du flot? Du skal sige over hovedet. Føles det en lille smule mærkeligt? Ej, det er ikke. Jakob, tilbid. Jakob. Ja, okay. Det der, det var okay. Prøv lige. Jakob, nu skraber du. Så holder han det sammen. Det går nok ikke mange dage. Jakob, helt lidt. Har du prøvet det? Er du sikker på, at vi behøver at skrabe det? Fordi hvis ikke hun har prøvet det før. Jeg var oprigtig imod det, men Sandra insisterede. Den der millimeter, den vender rigtig på lige. Nej. Det er...